Specialized Ground Control, den 29 tommer til med 2,35 i bredden. Nu det her, det er det sidste nye, og det her det er T5. De findes jo både i T5 og T7. T5 det er, hvis du vil have et slidstærkt dæk, og T7 det er, hvis du vil have lidt mere komfort, du vil have et blødere dæk. Ellers så kan vi jo sige, at den nye teknologi ved dem her, hvis man kigger ind på knopperne her, så nu filmer ind her, så kan man se, at nogle de er høje, og nogle de er lave. Så det er faktisk sådan, at det vækker ligesom sådan en sugekop, lige før du kan cykle op ad en væg. Men det vil jeg ikke garantere dig. Jeg kan garantere dig, at det er et slidstærkt dæk. Det er rigtig lækkert, om du skal køre trail, eller du skal køre noget XC. Du kan også kombinere dem, at du kører ground control på dit forhjul, og du så tager noget fast track, som vi også har. Du tager det på dit baghjul, og så måske har det lidt smallere på baghjulet. Men ellers, sæt dem både for og bag. Nu dem her, de er jo med farvet skuldre på, så vi lige kan følge moden også. Og så er de, ja, de er lige til at ligge i ko, vil jeg sige. Der er ikke så meget mere at sige om dem. De kan blive sendt til dig meget hurtigt, og du er også velkommen til at komme ind til Dannebergs Agerrød Kro og lægge dem op på disken, så skal jeg nok komme og tage imod dit dankort.